egenskaber som pålidelighed, udholdenhed. Man skal være robust, lige så vel som man kan sejle bådene, man kan file, man kan svejse, man kan navigere. Hvordan ligger det til dig at være galant og byde pigerne op? Det kommer næsten ikke naturligt. Man overlever da. Det er nogle gange, tror jeg. Ja, det tror jeg nok. Sådan, ja. Jo, det er nogen. Fordi det her, det ser ud af helvede til Frederik. Så kommer der sgu døser du. Om et øjeblik er der mønstring på gymnastikdelen, før bølgerne bliver høje. Hvordan er det til at danse? Hvordan vil du blive? De fleste har ikke prøvet det før, men de bliver rigtig glade for det. Og det kan man jo se, de hygger sig med det. Og det er jo et rigtig godt afbræk i hverdagen, som er lidt streng hernede jo. Men var det ikke bedre, at de lærte techno i 1998? Nej, det kan de jo. Cha-cha-cha, rumba og vals, vandjorden usikker. Er mange klamme hænder og kluder i feden? Altså i starten er det sådan lidt, der skal man hjælpe dem lidt på vej, ikke også? Men de bliver hurtigt gode, synes jeg. Ja, det er der. Ja, der er lidt, men ikke ret meget. Mange i hvert fald. Hvordan er de kommende sømænd i forhold til andre mænd? De er spændende, synes jeg. Og de kan i hvert fald danse, det lærer de i hvert fald. Efter dansen bliver kvinderne ført ind i messen til frække aftaler, kage og sømandssange. Give me some time to go the man down. She loves a young man who do stand a tree. Way go the man down. Slaget 22 ringer en vagthavende elev med klokken. Så vil jeg gerne endnu en gang på mine kammeraters vegne. Tak fordi I kom i aften. 3 udvalgte følger piger ud, og når de engang bliver færdige som sømand, ved de, at hvis der ikke er i hver en havn, er der en i kokken.